tid til at lave super originale og gode knækbrød. Havregryn, vand, olie, mel, salt, bagepulver, frø og kerner. Som altid i dag, så putter vi alt ned i skålen. Så skal vi have gang i grødskeen. Jeg er meget trænet til det her. Jeg putter bagpapiret op på. Jeg synes, det er ret godt alt sammen. Så er det tid til kagerullen. Nu er det lige tid til at skære. 180 grader i cirka 20 minutter. Jeg føler, at det kommer til at smage godt. Sådan, mand. Nu er min knækbrød klar og kølet af. Nu skal jeg smage på det. Også til dig, Jonas. Det var fandme gjort godt. Absolut cinema.